Og hej så. Så er vi endnu en gang i gang med at spille. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det er noget med en beacon. Nå, hvilket team skal vi være på? Alex, the control point. Nå, skal vi ikke være på purple? Kom, Nick, skal vi på purple den her gang? Ja, nu gider vi ikke det der blue team og løjse mere. Nu bliver vi sure. Nå, skal vi tage Nintendo-banen? Ja, vi tager Nintendo. Nej, hov, det er Western. Nå. Nå, den er også nice. Vi tager Western. Godt så. Nå, jeg skal lige se, hvem jeg har fået. Så kan vi lave lidt på Crewmans. Hvor kan du se alt det der? Skriv skråstreg CLASS. Altså skråstreg class. Ja, okay. Og så kommer der en masse frem. Næste gang får jeg shaman. Nice. Okay. Altså næste level. Jeg håber virkelig, at det ikke bliver den der, hvad hedder det nu? Hvordan gør jeg mig til en mage? En mage? Du skriver skråstreg class mage. Okay, det er meget simpelt. Ja, det er meget simpelt, hvis man først ved, hvad det er, man skal gøre. Men du er kun i niveau 4. Nej, jeg er niveau 5. Nice. Jeg tror, jeg vil være ninja. Ja, det er det næste, der kommer på min. Demo, Soldier, Sniper, Witch, Bard, Blitzer, Juggernaut, Marksman, Necromancer, Suppressor, Mix, og så Master. Nice. Jeg glæder mig til, at jeg får Master. Jeg synes, det lyder mega nice. Det lyder sygt nice. Og yes, vi starter om 15 sekunder. Tæl ned med os. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Så kører vi. Okay, jeg har en Wand of Inferno. Spændende. Hvis du højreklikker med den, skyder du en fire shot. Ja, okay. Let's go for the win! Jeg sidder og skyder dem tilbage med den her stævne kvildsej. Hey, hvorfor er Mr. Troll med endnu en gang? Hvorfor er Mr. Troll med? Mr. Troll går hjem. Gå nu med dig. Vi gider ikke have nogen, der troller. Det er ret sejt, det her Western map. Ved du egentlig, hvem der har lavet de her maps? Nej, jeg ved det ikke. Men en ting ved jeg. Det er nice. Ja, det er ret sejt. Hey, jeg kan godt lide, at vi team har ikke fundet ud af, at det er dem, der kan skyde. De står bare med det i hånden. Jeg glæder mig virkelig meget til, når det er, jeg får... der bliver lige sprunget halvvejs igennem mappen. Det døde jeg. Men jeg håber, I kan lide det her. I må gerne skrive ned i kommentarer. Hvad I synes om det? Fordi at mig og Alex kunne tænke os at lave det. Vi synes, det er meget sjovt at lave. Vi kommer nok til at lave flere videoer sammen. Fordi vi er rigtig gode venner. Ja. Og der kommer til at være et link til Niklas kanal. Og jeg synes, I skulle subscribe ham, hvis I gerne. Yes, det kunne være rigtig fedt. Alex, vi kommer til at lave gode videoer. Alex, hjælp! Hvor er du? Jeg er henne ved vores base. Der er du. Du bliver jagtet af en anden. Ja, netop. Hey, hold så op, mand. Du skal jo ikke skyde. Han skød ildkugler i hovedet på mig. Hjælp! Dø! Der er en eller anden, der hedder Josh Denzel. Han prøver at dræbe en. Jeg lægger altså sindssygt lige nu i 2 sekunder. Jeg skal lige se, om jeg kan sætte noget af min grafik ned. Jeg tror, jeg vælger. Jeg tror, jeg vælger scout. Okay, indtil videre så okay, der kom. Vi ligger sådan på en 3. plads. Eller det er en plads. Vi er på en del 1. plads med alle. Ja. På en red team. Red team, det var nederen. Det var sådan... Der døde jeg. Jeg synes godt nok, at nogle af de der våben er rigtig gode. Jeg synes, at Wizards er så gode, hvis man sådan lige skal hen og control pointet. Fordi man får ret meget til, og de der sort med dem. Jeg tror, at du må også fortælle mig, om I synes, det er sjovt, hvis jeg går ud i kampen, eller om I synes, det er sjovt, at jeg står og sniper langt væk fra.
mage mod mage, og jeg fik 2 på et skud. Det er meget nice. Nå, man kan åbenbart også dræbe sig selv. Det var ikke så godt. Hvordan dræber man sig selv? Jeg tror, jeg havde sådan skudt mig selv med en fireball eller sådan noget. Det kan også godt være det. Okay. Du kan godt sidde og dø. Nej, jeg gider ikke at dø. Hvordan? Ej, okay, nu er jeg i tvivl. Er jeg purple team? Jo, du er. Fordi jeg står sådan og skyder på sådan en blue team, og han sidder bare og smiler til mig. Tror du ikke bare, han er sådan, anyway, du skader så lidt? Nå, nej, det er fordi, at han får ikke noget skade. Men de får ikke en skade, du skader for lidt. Så nu er jeg heller ikke. Det skader ikke særlig meget, det der. Okay, jeg skal lige hurtigt. Jeg synes virkelig, at det går mig virkelig på næverne. Jeg bruger min fars computer, og det er sådan... Og jeg håber, at I gider at se de her videoer, fordi I synes, det er sjovt, og ikke bare fordi, at... ja. Og jeg vil også sige, at hvis ikke I har tænkt jer at se Niklas' videoer, så skal I gøre noget andet, fordi det er nederen at have en... ja, hvad hedder det? Hvad hedder det nu? Subscriber, som bare er subscribe for en. Fordi det er visningerne, man gerne vil have. Ja, vi gør det ikke for at være populære. Vi gør det for jeres skyld. Vi gør det, fordi vi synes, det er sjovt. Ja. Vi er fuldstændig ligeglade med alle sammen som rage quitter og siger, vi gider ikke at se det her shit. Fordi vi gør det, fordi vi synes, det er sjovt. Vi gør det ikke, fordi at vi synes, at... Ja. Fordi vi regner med at blive kendt YouTuber og så... Og så blive totalt overpowered og får alt muligt, like Captain Sparkles. De har bare været ekstremt heldige, og så bare har fået en god start og sådan noget, så de har været, hey Alex, så de blev lidt populære og sådan noget, så... Men jeg har stor respekt for de store YouTubere og sådan noget, og deres arbejde, det synes jeg er meget fedt. Ja, jeg synes det er nice, at de gider at tage sig tid til det. Ja. Og jeg har et halvandet liv tilbage. Så er det min sidste god nat. Nu er du stadig i live, Alex. Det er helt sindssygt, som du overlever. Ja, jamen, jeg er jo epic i forhold til dig. Jeg er mega ond. Jeg er jo epic, det er jo klart. Ja. Okay, ja, vi fik 10 point. Okay, vi kan godt vinde den her. Vi skal bare holde blue team væk. Det er jo det, jeg er i gang med. Det er jo dem, der er sådan en faggots. Such a faggot. Det er dem, der løber over i vores sted og camper. Det er mega irriterende. Ja, men det er fint nok, så får vi bare en hel masse point. Yes, Alex, kom her. Jeg har fået en ud. Jeg har flamme. Jeg er i gang med flamme. Nej. Shit. Hold fast, mand, hvor er det irriterende, at de har en mage og så en... jeg ved ikke, hvad det er, der kan kaste... hvad hedder det nu? Potions. Men det er... vi har godt mange purple team. Hvorfor har magen fået potion of poison? Det er da mega irriterende. Og magen? Og så er det en anden, der også har en firestar. Jeg har ikke på poison. Nå, okay. Der er krig under vandet. Ja, jamen, vi skal jo ikke under vandet. Vi skal jo over, og så skal vi have midten. Vi skal stå på midten. Okay. Okay, vi fører helt... Vi kan ikke andet end den her. Jo, det kan vi. Nej, Alex, tro på det. Ja, jamen, jeg tror også på, at vi vinder. Men vi kan godt andet end at vinde. Vi kan mega vinde. Nej. Jeg vil sige, at Mr. Troll, han har givet os kamp i begge. Ja, jeg sidder nede i mit hul og... Ham der Mr. Troll, han er mega irriterende, han troller for vildt. Ja. No! Hvorfor Mr. Troll, han... jeg har fået en ny. Helt ærligt, ikke? Så vil jeg godt kunne undvære det her lag, som jeg har lige nu. Fordi det gør mig virkelig på næverne. Nu bliver jeg shaman næste gang jeg dør. Nice. Hvad end han så får.
Så nu fik alle 10 point. Hvis det bare fortsætter sådan, så vinder vi. Ja. Oh, men vi fører ret stort. Vi mangler kun 30 point. Jeg har en firestaff, og så har jeg en gravity staff. Hvem er det der? Ja, efter det så går jeg lige ud og spørger min far, om han kan hjælpe med at fikse min computer. Så kan det også være, at jeg kan begynde at sådan lægge videoer ud, og så det ikke kun er Alex, I kigger på. Det kunne være sjovt. Det kunne være sjovt, hvis man kunne se begge skærme. Og det kan, altså det her, der er en lille chance for det, men det kan godt være, at mig og Alex finder ud af et eller andet, så også begynder at spille Tekken sammen. Det skal I nok regne med, men ikke at blive alt for forhåbningsfulde, for vi er stadigvæk i gang med at snakke om det. Ja, men det kommer nok til at ske, bare ikke lige med det samme. Jeg mener mega ulækker, det var ikke noget som helst. Hvad kan han? Han har bare en firestaff og så en gravity staff, som har knockback 3. Nå. Virkelig god, bare det ikke, du har knockback 3. Jeg vil hellere være en soldier. Oh yes, vi vil vinde! Jo, hvor du vinde! Så vinder Mr. Troll ikke den her? Nope. Not this time, Mr. Troll. Yes, ja, vi vandt! Og her kan vi se vores farve. Se, lyserød! Nå, det var så alt for den her gang. Farvel!